Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave romkugler. Jeg kan lige vise, hvad det vi skal bruge til at lave det. Og ja, de ingredienser vi skal bruge. Og ja. Vi skal bruge 4 chokolademuffins, en hindbærroulade, krømmel, og så noget rom. Jeg har glemt, hvad det hedder nu. Romans eller et eller andet. Så ja. Skal jeg lige smage Ja, det er svært at holde med en hånd. Du skal så smage en. Det er fra 1 til 10. 10. Okay. Jeg kan nu meget godt lide det. Jeg kan nu meget godt lide det. Det lyder meget godt. Jeg synes, det smager romkugler. Nu skal jeg lige afslutte videoen. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og se bare min næste video. Vi ses!